Der var engang en mand. Han var tryllekunstner. Han kunne trylle med penge og alt muligt. Han havde ikke særlig mange penge. Kun dem han tryllede med. Og det var ligesom ikke nok. Han havde kun lige præcis 50 kroner. En dag købte han en lotto, fordi han havde ligesom lige fået løn. Chancerne for at vinde i lotto er ikke så store, men heldigvis for tryllekunstner vandt han. Han fandt mange penge, og lige pludselig kunne damerne godt lide ham. En dag kom der en helt speciel dame. Hej. Dag. Har du mange penge? Ja, det har jeg. Det ene førte til det andet, og lige pludselig så var de bare kærester. Dame var glad, fordi hun havde alle de penge, hun altid havde drømt om. Dame, hun kunne rigtig godt lide penge. Tryllekunstner, han var ikke særlig glad, fordi han følte, det var helt forkert det hele. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. De penge. Jeg kan holde det her ud. Det er bare ikke mig. Jeg synes kun, du går efter mine penge. Du har allerede brugt over halvdelen af dem. Det er slet ikke mig, det her. Jeg er ligeglad med dig. Jeg har altid bare vil have dine penge. Lige meget hvad. Så får jeg halvdelen i skilsmisse. Og sådan endte det. Tryllekunstner kom tilbage og blev tryllekunstner. Han gav alle sine penge til velgørenhed, fordi han blev ligesom ulykkelig